Jamen Peter, lad os starte med sådan her nu. Du har været lidt ude af indholdet i den her sæson. Hvad har det egentlig været for en sæson for dig indtil videre? Som du siger, så har jeg været lidt ude af inden. Jeg startede med at spille de første par kampe. Og så var jeg lidt ude af holdet. Så kom jeg ind og fik spillet her senest også i Aalborg og i Odense. Så alt det synes jeg personligt, at det var en god sæson, i og med at jeg har fået spillet meget i modsætning til sidste sæson, hvor jeg ikke fik så meget spilletid. Så jeg har været tilfreds, ja. Ja, fordi hvordan har det været i forhold til de forventninger, du gik ind til den her sæson med? Man kan sige, at jeg gik ind til den her sæson med en forventning og håbet om, at jeg kunne selvfølgelig få spillet noget mere. Hvor det så var på banen, det vidste jeg ikke. Det var ikke så vigtigt lige der, hvor jeg var. Men jeg havde ikke forventet, at jeg skulle starte ind i premieren, for eksempel. Det kom som et chok for mig, og jeg blev rigtig glad. Men det er da klart, at det er da lavet fuldt op til mine forventninger, og jeg er rigtig glad for at have spillet så meget. Og hvad så med det her med, at det har været på venstre vingbakke? Hvad det krævet af dig at skulle omstille dig til en ny position? Nå, det er klart, at når man bliver flyttet ned på en position, som er så meget anderledes end det, man har spillet før, så er det da klart, at det gør en del. Men jeg stod i en situation, hvor jeg ikke har spillet så meget, og der når man har været der i et stykke tid, så får man den følelse, at det bare handler om at spille. Og komme ind og være en del af holdet igen til kampene, og det var det, jeg fokuserede på. Og så kunne jeg få noget godt ud af at spille wingback også, specielt defensivt, udvikle mig lidt der. Så uanset hvad, så kan det jo give noget at spille en anden position, og bare derfor spillet er jo det vigtigste. Og jeg tænker også, det må have betydet noget, det her med, at du har kunne kigge på både Kevin og, ja. Og Bros, som jo har gennemgået den transformation. Mm. Hvordan har du brugt det? Jo, men det er jo eksempler på, at det kan lykkes, og selvom man er vant til at spille en position, der er mere offensiv, så kan man godt gøre det godt på en position, der er længere tilbage på banen. Så selvfølgelig har jeg brugt det, som at sige, at hvis det kan lykkes for dem, jamen så kan jeg også, hvis jeg arbejder hårdt nok og får lagt de ting på, der er nødvendigt. Så det er ligesom det har jeg brugt det til i hvert fald. Og hvem har du sparet med i forhold til at skulle spille venstre vingbak? Træneren først og fremmest, selvfølgelig. Og så jamen generelt, så synes jeg også, at de andre spillere og medspillere har været gode til lige at guide mig, når jeg har spillet den, og hjulpet mig på plads i forskellige positioner og sådan noget. Men selvfølgelig så er der brugt mest tid med trænerteamet og set nogle klip og nogle positioneringer, og hvad der lige skal ske, når man spiller der. Og på transfervinduet sidste dag, så køber Brøndby så Blas Riveros. Hvad tænker du der? Altså, der tænker jeg godt, du kan se, at han er hentet for at skulle spille venstre wingback. Ja, altså, jeg var jo egentlig ikke overrasket, fordi det havde jo længe været en del af klubbens ambitioner, man gerne ville ud og hente en rigtig venstreback. Og jeg har gjort det så godt, jeg kunne, og har udnyttet, at jeg kunne få noget spilletid. Men altså, det er jo altid, der kommer altid konkurrence på pladsen, så det var ikke noget, jeg tog så tungt. Og det ser det bare som en udfordring, og han gør det rigtig godt, og er en super god spiller, og sådan, så ja, det må jeg bare tage som en udfordring. Og så helt tragisk bliver han jo så alvorligt skadet i sin Superliga-debut. Hvordan har det været for jer i truppen, ligesom at skulle hjælpe ham, som jeg forestiller mig, I prøver, hvad I kan? Ja, selvfølgelig. Vi prøver så godt, vi kan. Nu er det jo, der er jo en lille sprogbarriere, fordi han ikke er så god til engelsk endnu. Men vi gør så meget, vi kan, for at han skal føle, at det er stadig rart at være, selvom han ikke kan spille. Men selvfølgelig, jeg har super ondt af ham. Jeg tror, det må være rigtig svært at stå i hans situation og komme til et nyt land, og så rende ind i sin skade i den første kamp. Det må godt nok være hårdt. Men vi prøver at få ham igennem det bedst muligt. Ja. Og så Kevin er stadigvæk skadet, så det tyder på, at du skal til at spille nogle minutter igen. Altså, hvordan omstiller man sig ligesom til at tænke, når nu er jeg ikke forrest i køen, men til nu er jeg forrest i køen igen, hvis du vil følge mig? Ja, så selvom der er nogle skader, så jeg ser det jo ikke som bare en fribillet til, at jeg skal ind og spille nu, fordi jeg lige har spillet nogle kampe. Jeg ved, der stadig er flere, der kan dække den position, men selvfølgelig er det klart, at det er jo sådan en situation, hvor når man ikke nødvendigvis er fast i start 11, så skal man udnytte den chance og prøve at få så meget spilletid som muligt. Det har jeg også tænkt mig at prøve at gøre. Og så
så håber jeg jo bare, at jeg kan gøre det så godt som muligt, så jeg også kan spille mere fremadrettet. Og du skal kigge på dig selv og sådan dine kompetencer, også på den her venstre vingbak. Mm. Hvor er du så nu i forhold til, da du debuterede herude mod FC Nordsjælland? Jeg tror, at noget af det, som jeg havde problemer med i starten, det var at ligesom være helt afklaret med, hvad man skulle med bolden, når det var, man fik den, fordi det er en anden position, og der er nogle andre muligheder. Så det med lige at være lidt mere afklaret, når man er på bolden, synes jeg har været vigtigt at få på plads, og så er det klart, at så har der været nogle defensive ting, som jo ikke er min stærkeste side, noget positionering og noget duelspil, som selvfølgelig også stadig kan og skal blive bedre. Men jeg synes, at jeg har flyttet mig, og det er også det, jeg har talt med trænerne om, at de har været tilfredse med den udvikling, jeg har været igennem på positionen. Men selvfølgelig så kan det altid blive bedre, og det skal også blive bedre, det er klart. Men føler du dig mere komfortabel derude nu, når du træder ind på den der venstre? Ja, det gør jeg. Det tror jeg er meget naturligt, at når man har spillet flere minutter på den position, så bliver man mere komfortabel. Og det, sådan har det også været for mig, så det er også derfor, jeg håber bare, at jeg kan få spillet nogle flere minutter, så jeg kan blive mere og mere komfortabel med positionen. Ja. Og hvordan er det ligesom at være en del af det her Brøndby-hold, hvor I er ret mange unge også, som får spilletid på det her hold? Det er jo super fedt. Altså, når man selv er ung, så er der da ikke noget federe, tror jeg, end at være en del i en gruppe, som er lidt i samme båd og kommer fra det samme ungdomsmiljø her, og ligesom kan støtte hinanden, fordi jeg tror, at i mange situationer, så er vi ligesom samme sted, både op i hovedet, men også sådan sportsligt. Så er det super fedt at kunne hjælpe hinanden, og også se de andre blive super vigtige spillere på holdet. Det giver også noget blod på tanden, og ligesom se, at det kan sagtens altså gøre. Så jo, det er super vigtigt. Ser du ligesom resten af det her efterår som sådan en vigtig periode for dig i forhold til også at bevise over for CV, at han ikke behøver at gå ud og købe en ny venstre vingbak til januar, for eksempel? Det er klart, at med de skader, der er lige nu, og i og med, at jeg har spillet positionen, så er det da klart, at det er en vigtig periode. Fordi at jeg håber jo at kunne komme ind og spille. Om jeg håber at spille for, at der ikke bliver købt en ny, det ved jeg ikke, fordi det er jo stadig ikke nødvendigvis en langsigtet plan for mig, at jeg skal spille bak eller vingbak. Det er jo mere på den korte bane, men det er klart, altså, at kommer der en bliver der hentet en ny venstre vingbak, så er det jo mere konkurrence til mig. Det kan også være fint, men selvfølgelig så håber jeg da på at kunne spille mest muligt, også i foråret. Men det er i det her system, vi spiller nu, som 8'er, du forestiller dig sådan din bedste position, optimalt set, eller hvad? Det kan være lidt svært at sige, for nogle gange så vender vi også midtbanen om og spiller med en 10, og det har jeg også spillet rigtig meget, da jeg var yngre. Men jo, det er noget mest centralt, og lidt længere frem på banen, at jeg ser mig selv bedst, også det jeg altid har spillet lige nu. Men lige nu så spiller jeg vingbak, og det er også super fint. Og du nævner det her med, at alle minutter ligesom er gavnlige. Er det også det, du tror, vi kan se hos Joppe for eksempel, som fik en del minutter sidste sæson, men først i den her sæson sådan virkelig profiterer af den erfaring, han har fået? Ja, det tror jeg helt sikkert. Altså, jeg tror, det er sådan med alle unge spillere. Vi har også set det samme med Frane, at de har ligesom spillet, og de har fået en masse minutter, og de har gjort det godt, og så er de bare stille og roligt lagt på. Og det er det, man kan se nu, at de er blevet rigtig, rigtig vigtige spillere for holdet. Så det er super fedt at se. Og er det også det, du selv og håber på, ligesom det her, du siger med, at du tænker ikke, du nødvendigvis skal spille venstre vingbak resten af din karriere, men du kan ligesom bruge erfaringen her til at bygge på? Ja, selvfølgelig. Altså, alle minutter er jo gode minutter, kan man sige. Man kan jo bruge det til et eller andet, uanset hvor det er på banen. Så selvfølgelig så har jeg tænkt mig at få alt det ud af det, som jeg overhovedet kan. Du laver så en assist op i Aalborg. Mm. Jeg tænker, det er nogle af de ting, du gerne vil byde ind med mere, altså flere mål, flere assist. Ja, det er jo, du har været det er jo klart, at jeg har. Gange, ikke? Det er rigtigt. Det har været lidt uheldigt, men det er jo klart, at jeg har mine styrker i det offensive spil, så det er klart, at når jeg er på banen, så er jeg der for at skabe noget offensivt og bidrage med mål og assist. Så det er klart, det vil jeg da gerne lave mere af, hvis jeg kan. Det var dejligt at få lagt op til et mål i Aalborg. Det håber jeg, der kommer mere af. Håber vi også. Ja.